Ja, vi har lavet lyshegn, hvor du kan se, at vi har en infrarød diode her, og så har vi en modtager her. Og når forbindelsen er brudt, så begynder vores lampe dernede at lyse, eller diode, som man kan se. Og så når den får lys, så stopper den. Og så når den bliver brudt, så lyser den igen. Og i dagligdagen bruger man det til f.eks. alarmer, så nogle laseralarmer, hvor det så, når det bliver brudt, så går alarmen i gang. Og på fabrikker bruger de det også, når varerne kommer, for hele tiden at holde styr på, hvor tingene er i forhold til varerne. Og sådan som vi har lavet det, som det fungerer, så har vi vores modtager her, som modtager Signalet. den til modtager for infrarødt lys. Og når den kommer, og så der ikke er lys, sender besked videre til Easien, som så åbner, som så sender lidt strøm ud. Og så vores transistor herovre, som den er forbundet over til, den åbner så helt for en ny forbindelse hen til dioden, for ligesom at få den til at lyse. Og så når der så er lys, så stopper den så med lys. Godt.